Muslingekutteren befinder sig i Lammefjorden og sejler mod syd, læsset med muslinger skrabet op fra Isefjordens bund. 2 tunge skrabenet trækkes hen over fjordbunden. De planter og dyr, de rammer, vil tage skade efter gentagne skrab. For at rense nettene rystes de op og ned i vandet, og enorme mængder slam hvirvles op. Efter tømning er vandet omkring kutteren lysebrunt. Slammet er nu spredt i hele området. Vandet bliver mere og mere uklart. Lyset kan ikke længere trænge ned, og bundplanter hæmmes i vækst eller dør. De tilbageværende muslinger bliver dækket af et tæt lag slam. Mange dør af iltmangel eller kvæles. Hvide pletter i vandet viser tegn på iltsvind. Et voksende problem i fjorden. Den 5. november 2024 dokumenterede vi, at der stadig lå muslinger på bunden her. Vandet virkede den dag forholdsvis klart, men der var tydelige spor af tidligere opgravning. Samme dag kunne vi konstatere, at et stort muslingefelt var forsvundet. Skrabet væk. Ilten forsvinder. Og livet forsvinder med den. Vi forsøger at hente muslinger op fra dette område, for at få dem analyseret for tungmetaller. Vi sænker en testskraber ned på bunden og trækker den forsigtigt op med muslinger og slam. Det vi får op er sort slam, tykt, iltfattigt og giftigt. Kun én enkelt levende musling blev fundet i dette slam. Både slam og muslinger bliver nu analyseret. De første prøver viser faretruende høje niveauer af tungmetaller. Muslingeskrabet ødelægger livet på bunden. Overgødning kvæler fjorden. Men vi kan vende udviklingen. Vi kan genskabe livet. Red Isefjord arbejder for forandring med fakta, billeder og pres på politikerne. Vær med. Sammen kan vi redde fjorden.